Altså, jeg synes, at det er vigtigt at drengevenner, fordi at man laver sjove ting. Ja. Og så sjove klip. og sådan, så snakker man med om nogle andre ting. Ja. Okay? Jo. Altså, jeg synes nok, at det er også, okay at have pigevenner, på grund af, at man laver måske andre ting, som kattevideoer eller sådan noget. Altså, måske ikke bare altså, være sammen med dem hele tiden, men bare have nogen, ligesom. Man kan sammen. Sådan snakke, hey. Hey. Har du det godt? Spiller alle sammen? Ja. Ja. Okay. Så, ja. Mm.